Er I klar, drenge? Ja. Vi skal lige være, vi aftaler lige her. Jeg skal ikke blive sur på mig, hvis I begynder at græde. Det tror jeg, I gør. I vælger selv, ikke også? Ja. Jeg fik dum i næsen. Så tager vi bare en hele tykker på. Er I klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Det slutter også. Ikke endnu. Jeg har slugt det. Ja. Jeg skal ikke have mælk endnu. Lige vent lidt. Jeg er allerede tør i vandet. Må vi gerne drikke nu? Nej, vi skal ikke drikke. Vi skal ikke drikke. Skal I? Jo. Har I ikke lige været 100 kroner? Så tabte du 100 kroner. Nej, det kan vi. Jeg kan ikke mere. Den er kraftigt stærk. Ej, min tunge. Bare stop med pinkkaster. Nå, er det stærkt? Hvorfor græder du? Græder du? Jeg gider ikke holde op. Du skal have tungen i munden. Du vil have sæle til dig, skat. Hold det i munden. Tag det i munden, så hold det i munden. Det er lige noget tør med. Vil det ikke stoppe? Hvor går det ondt henne? I halsen? Du har brækket dig? Nej. Går det ikke ondt på dig? Hvorhenne? Hvorfor? Du sagde selv vil. Skal du have mere? Så er det fint igen. Hold det i munden, skat. Nå, skal vi prøve en af de gule nu? Jeg giver McDonald's til dem, der vil have en gul. Vi skal ikke have nogen gul. Og en biografbillet. Kan du ikke tale mere? Det skal jeg have noget tør med. Min tunge. Skal du brække dig igen? Brænder det? Du kan bedre klare det, hva'? Hvorfor spytter du det ud? Hvad? Hvorfor spytter du ud? Hvad er du næste gang? Går det meget ondt? Nej, det gør jeg ikke. Ikke mere. Skal du spytte? Nå. Nu er det over, ikke?
Vi har noget yoghurt. Helt kroppen ryster. Ryster helt kroppen. Ej, vel mærke. Din krop ryster ikke. Hvordan har du det nu? Mathias. Jeg er i hvert fald ikke gravet. Og du har ikke grædt? Nej, så du tager 100 kroner. Ja. Du tog lige ud af panden. Du tabte 100 kroner. Du græd først. Hvorfor fanden vil? Men uanset hvad, synes jeg, det var stort gået, det der. Skal vi vælge selv, jo, husk det. Jeg har ikke gjort det. Jeg kommer lige med noget. Ryster det stadig helt kroppen? Hvad? Ryster det Giv helt mig kroppen? mere, far! Nå, men jeg måtte ikke købe mere end 2, sagde han. Der er ikke mere mælk. Godt se, en ikke var nok. Jeg var meget med det her, hva'? Er det hårdt for maven? Du har det i panden. Hymeren. Hvad så, tvillingdrenge? Hvorfor fanden vil I det? Det var godt. Er det fordi, jeg har set Bubber gøre det? Ja. Det var da ret godt. Så det er Bubber, der inspirerer jer til det her? Ja. Simpelthen. Så skulle vi næsten prøve at arrangere en dag, hvor vi mødes med Bubber, og så skal I spise nogle af de helt stærke der. Det er de stærke. Det var de allerstærkeste, der fandtes. Tror du, Bubber har prøvet dem? Det var den, han prøvede. Var det dem her? Men jeg synes, det er klart, det er meget flot i forhold til Bubber. Og Bubba, han kastede mega meget op. Han åbnede også ham der chili. Claus. Ja. Og hvad siger man så? Tak for chili. Så siger I det. Skal der være det her? Skal ikke filme mig. Bare stop, Kasper.